efter gik det sådan nedad. Men den her unge knægt, der skrev den her sang, han havde tre ting i sit hoved. Problemet var, at der var kun plads til en af dem. Så rejste han ud i verden og mødte Heidi. Så gik det hele galt. Så I må nok hjælpe mig lidt her. Jeg lige at synge Dunkved eller to. Er det i orden, Østerhurup? Er det noget, I skal have ekstra for, eller er det med i prisen? Er det i orden? Jeg vil sige, det er gratis. Okay. Vi var 16, to venner på en trægears pool, og et outfit, som Peter Fonda havde designet til det look. Og der var frønser nok i vinden, der i bjergene på Mars. Der var friheden, vi skulle finde, og Chris Christopher sang samtøj. Man er klog, når man ved, og det er man ikke ved noget om. Sin sejrskan, et gigantisk skridt for mennesker.